Start med at åbne dit internetprogram. I mit tilfælde hedder det Opera Mobile. Find internetadressen prolog.web.dk. P R O L O G W E P D K. Her finder du en side med et lille billede. Klik på billedet og gå til næste side. Den nye webside indeholder både tekst og en video. Start videoen ved at klikke på billedet eller play. Herefter åbnes en afspiller, der starter videoen. Du kan se videoen i stor størrelse ved at klikke på menu og derefter fuld størrelse. Vend tilbage til websiden ved at klikke på krydset i højre hjørne.